Vi lavede forsøget, hvor vi skulle beregne frekvensen ud ved at puste i et reagensglas. Vi brugte programmet iAnalyzer Lite, hvor vi kunne se frekvensen, som man kan se heroppe. Hver gang vi har målt frekvensen, så fyldte vi noget mere vand i, så længden af røret blev kortere og kortere. Og de data, det kan vi se her, hvor at længden af røret i meter, i centimeter, det falder i takt med, at vi fylder mere vand i, og samtidig stiger frekvensen. Herud så kan vi opstille en lineær funktion ved at sige 1 divideret med frekvensen, og så får vi en lineær funktion, der siger, at y er lige med 88,9435 gange med x plus minus 0,014157. Det burde passe med formen L er lige med hastigheden divideret med 4 gange 1 divideret med frekvensen plus 0. Da det er en lineær funktion, så kan man udregne lydens hastighed. Vi ved, at hastigheden det er 4 gange a, så derfor må vores a-værdi heroppe 88,94. Hvis man ganger det med 4, så får man hastigheden, hvilket er 355,79 meter i sekundet. Ja, det har været lydens hastighed 355,76 meter i sekundet, men der kan have været fejl ved målingen af frekvensen, eller ved at man har målt rørets længde forkert.